Hjælp Anton. Adam, kom med op, kom, Ditlev, med op. Godt Adam. Sådan, Vilfred os! Kom Diego! Godt spillet, Brabrand! Kom igen! Anton og Gustav lidt længere frem. Adam og Ditlev længere frem. Kom nu længere frem. Længere. Ayub, husk at holde din side herude. Kom, løb, Ditlev. Vipper, løb. Godt spillet, Brabrand. Ayub, du skal have den side herude, hvis der er nogen, der er fri, eller ude, skal du med tilbage. Selvom det er hårdt. Ja, vi spiller helt herude til.
Godt, Trix. Og spil, Diego. Fremad. Sådan. Olli, husk, vi skal hjem igen. Yes, godt, drenge. Yes, kom. Rolig. Elias. Tilbud dig, Elias. Abdu, gå med frem, Abdu. Abdu er god. Kom her. Rolig på bolden, rolig. Og yes, dejligt lavet, Olli. Fremragende, Olli, ellers. Og pres op, Diego. Abdu, tilbud. Ja, kom her, det er fint. God bold, kom, spil, Abdu, spille. Diego. Nej, det er Karl. Sådan, Karl. Godt, Karl. Yes! Yes. Sådan der, Karl. Det var der også virkelig bare med Og spille, hvis vi kan. Det her er struktur igen nu. Olli, kom ned på plads. Abdu, god. Abdu, tilbud dig, Olli. Og Semi går med igen. Semi skal have den igen. Yes! Drago og Oliver, vi skal have bolden! Olli, tilbud dig, Olli. Yes, og spille. Kom igen. Kom til den. Rolig, Semi, spille, Semi. Dybden. Kom, Sejl, kom, spille Sejl. Og med igen, Sejl. Med igen. Karl, super godt. Olli, husk, at midterforsvar, ikke også? Vi skal længere nedad og tilbyde. Og hvis det er skide hårdt, drenge, så tager lige 2 minutter. Jo. Abdu. Hjem af Elias. Vi skal dig hjem. Elias, kom hjem af. Godt. Super godt. Det er den her spil, der Så starter vi lyset. Så er miniputterne. Abdu må få bolden her. Abdu tilbage igen. Og hvis afleveringen den fejler, så er det lige meget. Og Hvid! Husk nu presset, det skal være 100%. Kom fremad. Rigtig, godt. Afslut! Kom nu. Vi giver alle spil. Og spille. Det er godt, Trix. Fremad, afsted. Øj, om igen. Kom, 100% op, du. 100%. Tilbud Semi. Og tager det fremragende. Og gå vende rundt. Løbe, Diego. Ja, det er godt, Karl. Sådan. Karl. Kom, Abdu. Vi ved på bolden. Ikke hænder. Kom. Op igen, Trix. Så time. Kan vi spille time? Kan vi spille den, Semi? Kan vi spille den? Ja, kom igen. Yes. Rolig. Tilbyd, drenge. Yes. Okay. Semi, det er fint. Det er en rigtig idé. Det er fint. Godt, der er en lyd. Tegn. Du får folk på mere for sig. Du skal ned, ikke også? Og tegn. Bare for lyd på. Og vi må gerne sige noget. Spille. Yes, kom, det er rigtigt. Yes, afsted. Godt, Elias. Semi, der kommer med frem til skider. Spiller skide godt. Dejligt, Mohammed. Og en Semi tilbyder. Du vil have den. Rigtig time. Prøv det. Op først. Nej. Hjælp, han skal hjælpe. Ja, kom. Og helt op. Sådan. Hvid. Øj. Fremragende Hvid. Olli. Helt op på ham der. Første gang. Fremragende. Op igen. Fejl i Olli. Dejligt. Og vi skal hjælpe derovre. Dejligt, Oliver. Det er simpelthen klasse, det der. Og han skal hjælpe. Mohammed, du ligger for langt op, Mohammed. Midtbanen. Vi skal score 11 mål. Øj.
Dejligt. God tilbud til Simi. Fantastisk. Han skal hjælpe, drenge. Rolig. Lad det gå ud. Dejligt. Drago. Nej! Rigtig godt lavet. Drago, det er rigtigt, men husk, at manden, der ligger bag dig, ham skal du helst bagved, okay? Husk at have hey! Ferdinand. Der er klar, næste gang. Ferdinand, du kommer ind på højre kant, okay, kan vi sige. Vi har bare et mulighed for at svare. Tilbyder dig telefon, og når vi har mulighed, så bare med fremad. Okay? Godt, Drix. Er du klar? Ja. Kom nu ind, Mohammed. Kom, yes, og fremad. Og spille. Spille. Og det var næste gang, du var ude. Ja. Kom igen. Yes, pas 100%. 100%. Hjem op, hjem. 100%. Sådan, Drix. Godt brudt. Kom. 7 millioner. Alvin. Og skub opad. Kom nu lidt ud der. Du må ikke få tid. Skub opad. Og spilletime. Og fremad, drenge. Godt lavet. Om løbe, Semi. Spil den. Yes, hey. Godt lavet. Kom op. Sidste træn. Elias skal fremragende tegn. Vi ser en kasse det der. Yes. Rolig, Mohammed må gerne spille igen. Mohammed, Simi er der. Fint. Dommer, skal vi gerne skifte? Op, du kom i gang. Kom i gang. Simi og Mohammed. Karl, det er fint, men vi har den ikke også. Så helt sætte den i gang hurtigt. Super godt. Hey! Vid, hvordan står vi? Hvad med ham hernede? Færdig. Yes, det er godt færdig. God lyd der, Simi. Dejligt, Mohammed! Dans nu igen. Drago. Om bag ved tieren. Du skal om bag og stå ved ham. Om bag ved ham. Super godt. Kom ud fra Karl. Super godt. Ui! Det er simpelthen ikke nemt. Fandme. Et stolpe i den her kamp, eller hvad? Det er også, ved du godt lide, at du finder selv nu her, du finder selv nogle løsninger også. Ja. Altså se, så tager han lige sådan. Og han skal have hjælp. Højt over, Mohammed. Fremragende, Mohammed! Fremragende! Det er godt, de kender deres opgaver. For eksempel Mohammed, han leder efter den. Selvom vi er der også. Prøv det, Elias! Prøv det! Skyd! Ja, sådan! Godt, Holly! Og du med venstre benet. Hvid, vandpause. Hent jeres vand herover. De kigger efter. Drago. Hallo, Drago. Kom, drenge, hurtigt vand. Drago, vi skal have dig og lige til at kigge bagud hele tiden. Der er 5 sekunder siden, så skal du kigge bagud, se om der er en, okay? Og hvis du ser, at Olli ikke har en, så råber du til ham, Olli, så sig, kig tilbage, okay? Der er ikke noget mere end det, og det gør vi, men det der du gør dernede, hvor du modtager dem, tager dem med hovedet og kontrollerer dem perfekt, det er mega godt. Det er pissegodt. Godt på ikke også? Som jeg siger, Drago, styr dit forsvar, ikke også? Styr dit forsvar. Når du bagerste mand, kom lidt tættere på ham, en halv meter på ham. Han behøver ikke kunne mærke dig, men lige snart der kommer en bold til ham, så er du foran ham. Fart på. Så, drenge. Kør her. Er det hårdt over? Ja. Kom on. Godt. Kør her. Skyd godt.
Nej, prøv at se, drenge. Det var drenge. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt, hvor godt I gør det der. Det er sindssygt dejligt at se, når Carter har bolden der, vores 2 meter forsvar, I falder ud, og I kan spille jer. Og ja, hvis Karl kan ikke få bolden, så vender I bare en midtbanespiller. Så helt tiden husk, at hvis Karl kan er lukket, så Mohammed og Simi, I skal helt tiden være spilbare, så I kan få bolden, ikke også? Hvis vi kan, så skal Karl nedad, lægge den af, og så kommer vi på kanten. Det vi lige skal være opmærksom på, det er, at vi må altså aldrig nogensinde lade 2 angriber stå hernede helt fint. Det eneste, vi har, sparker den tid, og det vil vi egentlig gerne have gjort, så kan vi spille med. Så det eneste, vi skal lige være opmærksom på, det er, at lige Oliver og Begge siger, ja, det er fint, jeg egentlig lige går op, men jeg skal lige have med i tankerne, at jeg må aldrig nogensinde lade en mand stå helt fri. Og hvis det er, at en af jer kan se det, så lige sige, hey, drenge, det er jeres fint, han vil meget gerne hjælp. Tak for noget. Ja? Har du kommet op? Jeg må jo Lego. Han er det eneste. Han er god for hver hjælp. Hver gang så 2 spillere, og det går op. Og Lego er det eneste. Så tænker de spiller bare bolden. Lego han har, og målet er det der. Men han går der, han sparker. Han spiller. Og husk, og drenge, en sidste ting det er, når vi har den, når Mohammed og Simi har på midtbanen, så skal vi have kanterne, de skal helt ud og have hvide støvler, det vil sige, simpelthen herude, så vi kan få bolden, så vi kan få spillet herude. Det er super godt, at vi laver nogle forskellige afleveringer fra midten også, men husk, ud af midten igen, og hvis vi skal ud, så skal vi spille tilbage. Ja? Ja, det skal være endnu videre, det røde, det skal være væk. Simi, sidste ting, så skal vi i gang igen. Ja, ved du hvad, drenge, det er sådan set ligegyldigt, at vi brænder 48 skud her. Vi vil bare gerne have, at vi spiller godt, for det gør vi. Så selvom det er virkelig hårdt derinde, så bliver vi ved med at hjælpe hinanden. Vi vil med at gøre de ting, vi snakker om, fordi det er super godt. Okay? Det er simpelthen på Jan, han er jo. Okay? Okay? Vi må lige high five her, okay? Og husk, vi vil hjælpe hinanden derinde. Elias, er du med på det? Når Signe har bolden, ikke også? Så må du gerne trække ud af, og så må du gerne... Max Powerdrix. Så ikke engang, du laver skylder op i luften. Og det er sindssygt godt. Lego! Er du fint dernede? Ja, vi er simpelthen enige om, at det ikke det var i halvleg. Det er vandpause. Og I kommer ind i halvleg med det. Der på I giver fuld gas. Okay? Det skal vi lige af. Nej, det var bare en vandpause. Så her, drenge, om 5-7 minutter, der begynder jeg lige sådan lige stille og varme op. Og så videre. Og hold presset. Yes, det er rigtigt, Mohammed. Yes, kom færdig. Kom. Du var med, drenge. Kom, bare på dem, Simi. Fremragende. Ja, det er godt. Godt, Karl. Så vi gang, hvis vi kan. Ja, det er fint. Kom, Time. Hjælp med. Time. Yes, time. Hold midtbane. Simi står for højt op. Fremragende Time. Godt, Draco. Hold øje med, der er plads. Og med igen, Fanden. Ja, det er godt. Hvor er det godt, det der. Super godt Time. Mohammed og Simi, husk, når vi har et Draco, vi skal hele tiden ligge, så vi kan få bolden. Vi kan godt ringe. Hey, Elias. Vi skal have ud på kanten derude, Elias. Ham er helt ude, før den. Om bagved at stå. Yes, det er super. Mohammed nedad, du står for højt op. Spiller Olli, hvis vi kan. Rigtig Olli. Dejlig Olli. Lidt mere. Det er okay. Oj. Det er uheldigt. Det er godt lavet, drenge. Og vi skal hjem igen. Simi, følg med her. Og spille. Kom hjem af Elias. Hjem. Løb, Draco. Elias er færdig, mand. Jeg ved godt, det er hårdt, men selv de skal hjem med, når det er. Vi stemmer ikke vores midterforsvar, ikke også? Når de har bolden herovre. Godt, drenge.
Og vi tager du er bare klar til at ligge her, ikke? Mohammed og Semi, de er klar til, så han kan få bolden. Mohammed ligger for højt op, Husk bare så udspil. Så kom ned, Mohammed. Og Mohammed er der. Ja, det er okay. Yes, det er fremragende. Kom ind. Fremad! Må gerne spille. Hjælp ham. Og afsted igen, Olli, Kalle! Hvad fanden Olli, mand? Olli, bagud! Olli! Ja, det er så okay, han presser. Kom, Ferdinand. Kom, Henrik. Vi skal hjemme! Kom! Nej. Drenge, det er lige det, jeg snakker om. De må aldrig komme så meget overtal over. Simi, Mohammed, I begge to nødt til at hjælpe os med mere tid tilbage. Hvis der er to fri, så er det lige meget, om du gerne vil score eller en sidste eller drible, så skal man dække det. Nej, prøv at se, Olli har den. Hvad skal vi så? Kom frem! Oh my god! Kom nu ned! Yes, kom igen. Gå den i møde. Kom igen, ja. Elias, når Svinny har det derinde, ikke også? Så bare ud af. Vi har masser af plads, okay? Ikke være bange for at kalde på et få lyd på. Så skal vi have time. Yes, fremragende, Karl! Yes! Ferdinand! Yes, drenge! Det er lige præcis det. Jamen, så lukker det helt. Og bagud! 2 mand indenfor. Kom, Olli, det er dig! Og spiller, Olli! Kom her. Og hjem! Ham der, han er selv. Det er dig, Ferdinand. Kom så op, bare til ham. Nu. Sådan. Godt hvid. Super godt, han. Tager klasse. Kom, Simi. Ja. Kom ind. Skal være klar. Kom videre, drenge. Det er lige meget. Nå, kom videre, boys. Hey, kom op, Mohammed. Gør de ting, jeg snakker om, Silas. Kom videre. Godt løb over, Silas. Det er skide godt til løb over. Det er det med det, ikke også? Indtil du ikke har mere at give af. Yes, og hjælp hinanden. Du må gerne løbe til største. Yes, og tilbyd. Time, kom med, Time. Yes, opad igen. Kom igen. Det er den rigtige afledning. Det er din, Dvægo. Shit. Kom igen. Drenge. Hjælp hinanden, drenge. Kom, Time. Vi skal lige have... Kom videre, boys. Kom nu. Det er ligegyldigt. Det er også, der spiller bedst. Eller... Om 10 år, der kan du ikke huske. Nej. Det er fint. Det er fejl, når man bliver straffet på. Ja,
Ja, men hvis vi ikke tør, så udvider vi os aldrig. Det er jo det. Eller pausen. Nej. Det skal jeg nu. Og vi har brug for drenge Jakob og Vilhelm, vi har brug for, at I klar, når I kommer ind. Okay? Det er meget, meget vigtigt. Yes, og spille Elias! Op fremad, kom, Mohammed, du er helt fri! Nej, det er jo heldigt det der. Godt, Ferdinand. Kom videre, Ferdinand. Kom videre. Godt, Olli. Op igen. Det er rigtigt, Elias. Kom. Time. Vi skal lige have en lille smule mere med i spillet, ikke? Og Mohammed og Simi, få det lyd på. Og så er noget forsvar, Olli og Drago. Sig noget mere. Hjælp hinanden. Elias. Udad. Yes, op i kører bag. Og time. Fremragende, Drago. Kom igen. Kom videre. Yes. Klar, Ferdinand, klar. Godt løb, Time. Det er det rigtige, du gør. Kom! Kom op, Simi. Kom på! Få det pænt for det der, det er ikke. Må vi have en spiller mere ind, eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Nu spørger dommeren. Vi er bagud. Hey, AGF, kom nu op med hovedet. Lad nu være med det der. Og værsgo, Time. Det var nok klart. Ja. Og kom færdig. Godt, Time. Op med frem. Spille Time. Yes, det er rigtigt. Og ind med den. Ja, sådan. Og så er vi igen. Og kører vi igen, AGF. 4-2. Yes, det er rigtigt. Og... Skide godt, Ferdinand. Der er masser af tid, AGF. Så gør vi det, okay? Godt, Ferdinand. Det er fremragende. Fedt at få et mål. Yes, og fremad, Ferdinand. Det er dig, Ferdinand. Du skal på fremmeren. Fremad! Kom, Karl. Mohammed, hvordan er det, du ligger som midtbane lige nu? Sådan der. Hold lyd på. Kom, Drago. Yes. Yes, det er rigtigt. Time er der. Time er god. Fremragende. Ferdinand, det er din. Rolig. Det er så, kom her. Det er fint med Time. Det er det rigtige. Find en, der er Ferdinand. Find en. Simi, Time. Han lige den på væggen og kaster. Godt, Olli. Fremragende. Yes. Og kom, Karl. Den har du med hænderne. Olli, gør dig fred. Yes, kom. Midtbane. Godt lavet. Time. Godt, Simi. Og træk ud, Drago. Kom videre. Dejligt. Sådan. Løb, Ferdinand. Go. Godt, Drago. Kom. Afsted. Og spille, hvis du kan. Kom igen til mig, det fremad. Kom nu, Mohammed. Mohammed, kom nu. Godt, Olli. Og roligt. Ja, det er. Kom videre. Mohammed, spil nu, indtil dommeren har dømt. Godt, Drix. Ja. Rolig, ja. Det er fint, Elias. Det bliver godt, det er sandt. Kom, afsted, Mohammed. Kom igen. Godt tager. Ja, tak. Afslut.
Ej! Det er fantastisk, det der time. Godt lavet, time. Og pas op, pas op! Elias, der kommer. Og spille! Godt, Elias. Spille, Elias! Spille, Elias! Spille, Elias! Spille! Kom igen, Rico. Nej! What the hell? Kom igen. Elias! Det er godt arbejde derovre. Bare spil den tilbage til Olli, okay? Kom videre, Hvid. Godt arbejde herinde, drenge. Hey, lad være med at hænge med hovedet, drenge. Kom nu op. Yes! Og så igen. Og vi skal hjem. Og vi skal tilbyde sejren. Vi skal tilbyde sejren. Time, mand! Mohammed er god! Yes! Yes, Mohammed! To aflænger. Kom og spille, Elias. Oj. Kom igen. Ja, det ser vi. Dejligt, fast. Og spille. Godt færdig. Og spil den. Godt lavet, Oli. Og træk ud. Ah. Mohammed! Godt time. All pres opad. Hvid, skub opad. Ja. Godt time. Pres den! Sådan. Tak. Kom nu. Bevæg jer nu. Se, nu har vi et problem. Jeg har lige snakket om det her. Kom ud, Karl. Kom ud! Op igen, Drex. Fremragende, Åh. Karl. Hey! AGF! Vi har lige snakket om, at de ikke må stå alene dernede. Hjælp hinanden, drenge. Kom, okay? Hjælp hinanden. Kom, time. Jeg har brug for dig. Yes. Nej. Kom igen. Lad nu være med at stå stille, drenge. Sorry. Dejlig, Olli. Yes, og kom, Drago. Nej. Og spille. Drago. Karl, Drago. Og kom. Simi. Nej, time. Drenge. Godt, Olli. Ja, så sagde jeg godt. Olli, skal du ud af hans havs? Du kommer ind i forsvar, okay? Og hvis du tvivl, det godt. Lige præcis. Når du får røggen, så ser du den time, eller sådan noget, så løber du okay? Dommer, du vil gerne lige skifte. Værsgo. Karl, prøv at se Drago herovre. Han er helt fri herovre. Han var helt fri før. Og der er lige fremragende til en super godt spil. Tag nu vand, Olli. Og Elias er afsted! Send ham! Øj! Hvor helvede er vi uheldige i dag. Ja, det er ikke... Vi nu kommer ind i pausen på midtbanen. Der er simpelthen brug for, at når målmanden har bolden, så skal du simpelthen spille dig. Okay? Ikke være bange for bolden, og du må gerne spille første gang. Og så bare et nyt område, okay? Og Hvid. Hvordan trækker du dem herovre? Kom. Det skal vi godt kigge på. Og du er også klar til at spille videre, Mohammed, eller? Mens han kommer ud. Jeg er også klar. Specielt? Ja, det finder ud af. I har gjort det super godt herinde, alle sammen. Super godt. Det er... vi er faktisk meget imponeret over, at de allerede gør det så godt efter. Altså, I kan vel alle sammen være enige om, at vi spiller bedre fodbold. Jeg skulle lige til at sige det. Som I kan se, den måde, de gør det på, det er at sparke den højt op. Og langt fremad. Vi har 2 angriber derovre på spillerfod. Det er sådan set det. Så spiller vi fodbold. Vi presser op, drenge. Vi presser op. Yes, Olli. Kom, pres op af. Fremragende færdig, mand. Fremad, Simi. Fremad, Willum. Yes. Fremad, Elias. Pres op. Ja, Elias. Yes, super godt. Elias er med. Ja, super godt. Godt, Elias. Udfordrer. Og kom så ind, time. Nå igen. Og Willum. Og hvem har den? Ej. Redning, mand.
Hey, smuk, drenge! Smuk! Der er hjørnet, drenge! Der er hjørnet! Og vi skal have Ferdinand og Elias tilbage. Ferdinand! Gud, det var rent. Og lige... Ferdinand! Kom tilbage! Jakob og Drake, kom op med jer. Kom op af. Elias, kom her. Ferdinand, du skal om bag ham her. Om at stå bagved. Elias, om at stå bag 50. Sådan der, godt drenge, super godt. Oj! Kom igen. Skide godt, Jakob. Godt forsøg. Hvid. Jakob, på plads. Vi skal kigge der. Kom ned. Kom hjem og stå. Time og Ferdinand, kom ud af. Ferdinand, kom nu ud af. Sådan der, dejligt. Kom Vilum. Yes. Kom igen. Så når det er brændt i hovedet, så at hun rammer mig i pinden. Godt, Simi. Dejligt, Vilum. Ja, godt. Jeg har faktisk fået sådan en i hovedet før. En løsning. Sådan. Og kom afsted, kom Simi. Kom så, Emil. Bare kald på Elias, Kom med. Yes, det er Godt fint, godt Emil, godt pres. Elias, godt fulgt med os. Jakob og Drago, hvis I har på midtbænken, I må gerne kalde på den. Husk hele tiden at tilbyde jer. Du skal hele tiden spille bolden. Jakob, godt, du står godt. Det er godt, der er mål der. Der er 5 mål. Og Elias. Og tilbyde. Godt lavet, Elias. Spille Ferdinand. Øj! Der er lidt heldig der. Det er bare overhovedet ikke nogen på, det ser bare sådan ud. Kom, bliv ved. Kom, Ferdinand. Ja, Vilum. Godt, Vilum. Sådan. Kom, Elias. Yes. Og så afslut. Prøv det. Ej, hurtigere. Simi. Simi. Og Elias. Ferdinand, bag ham her. Elias. Det er 50'eren. Bag 50'eren. Og vi kører den. Elias. Ind og stå der. Nummer 50, ikke? Så se ham. Yes. Øj! Kom igen. Og spille. Yes, det er rigtigt. Det er rigtig god træn med det der, Vilum. Det er en god bold. Rigtig godt. Og spille. Yes, Vilum. Opvågne. Yes. Godt, dejligt. Og prøv det. Ej. Vilum, det er simpelthen super godt derinde. Yes. Må gerne dirigere med hinanden. Spred lidt ud, drenge. Kom, Jakob. Der er Jakob. Op med ham. Han skal have den. Kom videre. Bare ind foran ham, Jakob. Sådan. Kom. Godt, Drix. Elias. Bare kom fremad, Elias. Yes, længere fremad, Elias. Sådan der. Super godt, Elias. Super godt. Godt, Ferdinand. Så. Rigtigt. Få den væk, Jakob. Han tripler. Godt. Øj. Godt, Vilum. Og ind og pres. Kom, pres ham. Godt, Ferdinand.
Bare gå i beast mode alle sammen. Godt Elias. Godt Elias. Godt Elias. Fremragende Elias. Fremragende Elias. Super godt. Han skal hjælpe. Kom med. Kom i Semi. Kom op med. En vej. Der er en vej. En vej. En vej. Ja, Elias! Hey! Hey! For hulen da. Kom ind, kom ind, kom ind, kom ind. Drenge, vi skal nok styre derude. Du må gerne tage den direkte vej. Øj, den er grim, den der. Den er rent straffe. Ja, drenge. Rolig, rolig, rolig. Drenge, vi snakker. Okay? Det er så vildt ud. Vil du ind til ham, eller hvad? Skal jeg gå ind? Går du bare ind til ham? Op, du. Du kommer ind i stedet for. På venstre kant, okay? Lige om lidt, lige om lidt. Det der, det er sviner. Er den ikke meget grim, den der? Den er rigtig lige. Han springer ham sådan her. Kommer ind, så er der bang. Det der, det var et sviner. Så er der sket. Dommer, giv den lige en gang. Op, du. Op, du. Er det straffe? Drenge, prøv nu at høre Husk. her. Lad dem, det skal nok finde ud af. Ikke? Rolig nu. Så Elias, er det okay, eller hvad? Hvis han scorer, så er det bare 2 med mål. Er du okay? Ja, det gør. Ham og Rune. Sæt ned og fundament. Ja, fundament, det går virkelig. Øjsh! Videre, på plads igen! Kom igen, på plads igen, tegn! Hænderne ud af hovedet, det sker! Kom videre! Grin af det tegn. Kom videre. Vi presser højt op! Vi presser højt op! Yes, kom! Fremad! Ja, tak! Det er godt det der. Fremragende, nej. Og så sætter vi... Mohammed, varm lige op. Hjælp ham! Fort! Det er jo heldig kamp, han straffe og 5 på stolpen, og jeg ved ikke hvad. Jo. Op du! Venstre kant! Hele vejen! Det er heller ikke nemt. Nej, altså venstre! Giv godt arbejde. Fornøjelse. Ja. Øjsh! Ud af pres, drenge! Send den! Og sådan! Sådan! Og med op! Kom med! Øjsh! Ind og pres! Yes, op, så der og spille hvis du kan. Se mere ned. Dejligt, det er godt træk. Kom ind. Kom, vende rundt!
Så! Der er stand den. Drago hele vejen. Første gang. Op igen, Drex. Olli. Du tager også. Jo, kom op, Olli. Ja, det finder du ud af. Kom så. Kom op. Få bolden op, du får bolden. Det er meget... Ja, kom med. Kom nu med op. Ferdinand. Han er stadig brug for hjælp. God lyd. Ja, det er ikke meget, den mangler. Godt løb. Kom nu. Og lyd på. Tag den anden. Ind i boksen. Kom nu ind i boksen. Okay. Ej. Dommer vil vi gerne lige skifte. Semi, hold din tur. Mohammed ind. Så... Ja, okay. Vi har Drago. Hold din tur. Hold din ind i forsvar. Okay? Ja, der er ikke noget at have her. Vel? Ja, det er ret godt. Ja, lidt. Hold varm. Drago, hammer. Godt. Lidt. Ja, det skal det være. Godt, kom Willum. Hammer. Yes. Kom Mohammed. Kom Willum. Ja. Hammer. Bliv ved, Mohammed. Bliv ved med at komme. Mohammed, den har du. Øj, i ryggen. Mohammed ikke i ryggen, vel? Mohammed. Rolig, ikke? Pas på. Hvid. Snak sammen. Oliver, prøv at se, du kommer bag dig. Nej, Nieren. Abdu. Kom ned i Abdu. Kom ned i banen, Abdu. Yes. Lad den gå. Er det godt lavet, Jakob? Vi skal simpelthen have lært noget zonemarkering og Jakob, prøv at se, hvor fri du er. Yes. dit Mohammed, tilbud Mohammed. Time. Godt, ja, kom igen, det er fint. Nå, jeg kom ind. Nej. Jeg er Godt time. Kør op, du. Husk bolden. På bolden. Ja, tak. Spil, hvis du kan, Ferdinand. Bliv ved. Er du sikker? Godt, Mohammed. Du skal spørge ordentligt, Drago. Kommer jeg ind igen, skal du spørge om. Du skal ikke... Ja, men... Ja, det kan du. Du kan bare gå ind og spørge på den måde. Ja, Abdu! Spiller, hvis du kan det også. Nej, han må. Godt dævligt. Spiller, Olli. Kom igen. Fremragende. Kom nu ind og pres I to der. Time, hvorfor står du der? Stop. Og tak. Tilbyder Mohammed! Ja, det er tak. Fremragende time. Kom ind. Rolig, Jakob, rolig. Og spille til. Råb på den. Altid. Abdu, tilbyde. Fremragende time. Ja, kom, og spille igen, tak. Yes, Afsted. Han er væk. Og spille, hvis du kan, Olli. Yes, og med, Olli med igen, Olli. Med igen. Så godt samspillet der. Har du været en vandpause? Oj! Nej. Det er godt, time. Kom og lav Mohammed. Godt, Olli. Og spille. Ja, yes. Der var den. Kommer vandpausen nu. Bare sidste opgør. Ja. Ja, Karl! Ja, kom ud og få noget vand! Karl, det er klasseredning. Er vi helt færdige nu? Nej, jeg har heldigvis ikke med. Jeg ved, om hun dømmer hjørne på den der, eller om det var en redning. Ring herovre. Nej, ikke helt. Bliver den ikke bare givet op herinde igen? Det ved jeg sgu ikke, om jeg gør. Om hun vælger det.
AGF, kom en tur. Op med hovedet, Tegn. Er det ikke deres første skud på målen her? Op med hovedet, det er sådan set... er det ikke det? Det er godt, du tager ansvar. Hey! Det er super godt. Godt, der er noget, Jacob. Super godt. Kom, drenge, kom ind. Nu står der. Nå, skør, drenge. Vi er meget uheldige. Sådan er det. Det kan vi ikke gøre ved. Men vi gør igen de samme ting. Jeg synes, det har været lidt rodet her i den her leg. Du er selvfølgelig bagud. Det gør, at vi skifter lige om i en ny formation. Så det vi gør, det er... Hey, dreng, fokus her. Hey, drenge, vi snakker. Det vi gør, det er, at vi har stadig Jakob og Oliver i midterforsvaret. Så har vi Abdu op til venstre. Willum, hvor er du hen, Willum? Du ligger lige alene på midtbanen nu. Du er den eneste midtbanespiller. Og så har jeg Mohammed, hvor er du hen, Mohammed? Du er højre kendt. Spiller vi med Tej og Elias op i angrebet. Det vi gerne vil have nu, det er simpelthen så vi kan få nogle bolde i dybden på Tej og Elias. Det vil sige, op på midtbanen, det er så Willum, eller ude på kanten, og så selv kan det blive så en angriber. Vi har så meget fart dog, at det er dem, som sagtens skal fra. Og så skal vi så lige have nogle mål til sidst. Og vi har haft mange muligheder for det. Vi har været meget uheldige. Men stadig husk, drenge, alt det der med at drible på egen banehalvdel, det er forbudt. Så man spiller os ud af problemerne. Og hjælp hinanden. Få lyd på. Det er det, vi gerne vil se. Det går super godt. Nu skal vi lige vise herinde til sidst, at vi er der. Okay, drenge? Er der nogen, der er simpelthen så træt, at de kan spille med? Ja, helt fint. Vi har brug for, at alle går ind og giver den over 100%. Altså, vi skal være så trætte, at vi skal bære ud af banen. Det gør vi gerne. Vi skal simpelthen vinde den her kamp. Vi skal give vores absolut bedste for at kunne vinde den her kamp. Det er målet. Der er et mål, og det er at komme tilbage i den her kamp med at vinde den. Så kom, vi vil det her. Vi vil det så gerne. Putter nummer 10'erne ikke? Nej, vi skal prøve... Nummer 10'eren, han kører med. Han er 5-3. Nej, 5-2. 5-2. Det er sådan set underordnet. Ja. Vi skal nok have styr på det. Og så vil vi gerne have, at vi ved vores høje pres. Ferdinand, du har været rigtig, rigtig god til det. Oliver, du er rigtig god til at komme op også. Det er ikke fordi andre er dårlige overhovedet, men jeg vil bare lige fremhæve det. At vi skal simpelthen helt over pres. Nu har vi 2 angreb heroppe, det vil sige Time og Elias. Vi skal simpelthen jagte bolden hele tiden. De må aldrig stå stille. Jakob og Oliver, I skal være gode til at snakke dernede og skubbe opad. Okay? Og Willem, jeg ved godt, at nogle gange så bliver du måske meget alene derinde og bliver overspillet. Det er sådan det er. Men så vil vi hellere have, at du går ind og satser. Okay? Hvis kan du vinde bolden og have mulighed for det, så gør du det. Okay? Det er super godt arbejde. Okay, drenge? Jeg ved godt, det er mange informationer, men kan I huske på det? Ja. Sådan, drenge. Jeg kan smage en sejr. Jeg kan smage nogle mål. Kan I gøre det? Ja. Kan I lugte det også? Ja, jeg kan smage det. Jeg kan smage det, jeg kan mærke det, jeg kan lugte det. Kom så, drenge. Højre kant mod, okay? Hvad siger du? Og hvis det er det, så er det meget alene for os. Hvis der var nogle flere træer. Kom så derop. Tegn, jeg ved, du har 2 mål lige, og det har Elias også. Nå? Er det ikke 6? 4. Jeg vidste dem. Ja. Jeg troede, det er det ikke her, så? Hey! Hvad stod? Ja, Mohammed. Er det her, så højrekant? Højkant. Er det højkant? Ja. Abdu og Mohammed skal træne noget højre og venstre med jer, tror jeg. Det er godt, Abdu. Godt, drenge. Abdu. Så, du må godt blive træt efter 10 minutter. Alt, hvad du kan fremad, Oli. Alt, hvad du kan fremad. Og vi er sgu i gang. Godt, Oliver! Sådan der! Olli, hold igen! Ej, time. Det var meningen, det tror jeg ikke, det var. Godt, Mohammed. Det lader vi bare være med at sige, at det lyder som om det var meningen. Enig, det lyder som om det var meningen. Drenge, husk at kontrol på. Godt arbejde, Ferdinand. Hvor er der en forhold? Ja, nemlig. Husk, vi presser opad. Elias og Time. Husk, vi presser opad. Time. Bare kom lidt længere frem. Der er nogen spark. Godt, Abdu. Følg ham. Bare bagved ham, Abdu. Følg ham og bolden. Han sparker langt, så er vi klar til at få den. Yes! Godt, Time. Kom, Elias. Med frem, Time. Med frem, Time. Skud. Øj! Godt arbejde.
Super godt time. Ja, på mål. Det er virkelig fornøjelse. Mohammed. Nummer 20. Det er din. Willum. Indad på midt. Olli og Jakob. En mand der. Ja, kom videre. Godt, Jakob. Kom, Elias, du er helt fri. Elias er god. Stik den. Kom, Jakob. Nå. Om ikke Elias. Time er der. Fremragende. Råbe. Yes. Fast, det er godt lavet. Ush. Ah. Og vi er klar til at presse 100%. Kom Olli. Sådan der. Og spil Olli. Nej! For helvede! Det er sgu ikke større igen. Kom igen. Olli. Godt Elias. Det kan godt være, at vi er bagud, men prøv at se, vi har hele tiden spillet. Vi skyder hele tiden på mål, vi skaber hele tiden chancer. Elias, længere indad. Ja, vi skal lige have lidt afslutning for mål. Olli bag ham her. Afsted. Elias. Yes. Og nu skal være jo. Nej, hvor satan, mand! Jeg tror fandme, jeg vil lave statistik på den her kamp. Ja. Det er helt vildt. Ej. Bagved ham, Jakob. Nej, for satan. Dommer, kan vi få et større mål? Og Elias, vi er klar til at presse på, ikke? Mohammed, op på ham af. Super godt. Kom Willum. Hold lige bag dig. Sådan. Ej, for helvede. Hvordan kan man miste den der? Hjælpe ham. Elias er der. Det er simpelthen klasse. Og spiller meget. Kom Olli. Og så Jakob, dem har du. Bare godt, Jakob. Kom Olli. Fremragende Olli. Lad mig vente på bolden. Det er vores. Olli, husk du midterforsvar, ikke? Husk vi har nu. Kom Jakob. Dammit. Kom nu ind med den bold. Kom igen. Om Willum, den har du. Dejligt. Kom Jakob. Godt, Jakob. Og hjælpe ham. Angriber løb. Kom nu tættere på. Ja, sådan. Nu har du Abdo. Hurtigt. Elias. Oscar var væk. Kom Olli. Kom ind til ham. Fremad. Yes. Dejligt, godt skal op. Karl! Dæk den ud. Abdu. Når man får bolden her, ikke? Så prøv bare at spille den fremad.
For Elias han er fri hele tiden. Okay? Find en spiller igen! Yes, og kom! Sæt den hurtigt i gang! Hurtigt i gang! På plads! Olli! Yes! Dejligt, Karl! Alvin, hvor lang tid er han tilbage? Og så væk. Nå. Jeg vil se, det er ham 10 på Time, råbe! Time, tilbyde! Time! Yes! Fremragende, Oliver! Time! Kom igen, Time! Det er en rigtig ting! Kom videre! Jakob og Oliver, kom fremad! Kom, Oliver! Du må bare se den der, for han lidt væk, og så er han bare... Spille! Godt, Olli! Hey, midtbanen forsvar, der er for langt mellem jer! Kom længere nedad, længere ned. Længere ned. Kom længere ned, Elias. Kom! Afsted, Elias! Afsted, Elias! Afsted. Også dig, Time. Fremragende, Elias! Afsted! Sådan! Og go! Ja, sgu! Færdig bold! Færdig bold! Færdig bold, drenge! Elias! Lige meget. Godt! Hurtigt på plads! Elias! Og tæft det godt. 5-3. Ja. Vi er bare super uheldige. Elias! Altså, vi har alle spil, vi har alle chancerne. Men det er bare ikke ind i det mål. Elias! Ned på banen, start. Længere ned. Og så vi kommer med. Og pres! Ja. Det der løb, man kan tage rundt om. Kom! Afsted, Time! Afsted! Afsted, Oliver! Det er uheldigt. Kom, Willum, pres! Kom, Willum! Ja, kom så, Karl. Afsted, Karl! I gang, Karl! Hurtigt op, Karl! I gang, Karl! Yes, Karl! Og så kald på den, Elias. Kald på den. Kom med ham. Kom med ham. Og i gang. Sæt i gang. Olli er god. Kom, angriber! Ja! Kom nu nedad. Og videre! Og midten! Kom nu! Det er godt det. Spille time. Ja, det er så godt lavet. Øj! Godt. Jeg vil gerne have, at Time og Elias, vi har det med Jakob og Oliver har det godt. En af jer skal altså søge nedad, så kan vi få bolden, og så kan vi vinde. Okay? Der er så meget plads, så det må gerne være dig, Time, okay? Og vi har skubber opad, når det er, vi presser. Mohammed! Hold øje med ham herude. Han vinder simpelthen alt af det. Kom, Time! Sådan, Mohammed! Spille! Og spille, hvis du kan. Og 2 mand inden. Nu vil man skyde mål. Det gør han altid. Willum! Super bold! Super spil sammen. Super ikke? Simon. Cirka 5 minutter. Drenge, vi skal hjem og jagte til allersidst, det vil sige... Abdo om bagved ham, en halv meter bagved ham, så kan du se bolden og ham samtidig. Kom nu, drenge, vi mangler Og så må du bevæge dig. Kom fremad. Og spille. Kom fremad! Op og pres! Sådan.
Drenge, Elias, han er helt fri heroppe. Når vi får den, så spil på Elias. Og kom så fremad. Og løbe. Øj. Og den samler vi op. Den har du time. Og igen. Jakob, den har du. Jakob. Sådan, Vilum. Overskud. Samle op. Og kom. Og hjælp ham. Og spille. Kom så op, du. Bliv ved ham, du har øjne på bolden. Og det er fint. Og sæt den i gang. Okay. Jakob, hjælp målmanden, hjælp vores målmand. Fremragende, op fremad. Kom op, du. Yes, kom Tegn. Op fremad. Ja, kom hjem. Godt lavet, drenge. Vilum, spil nu fodbold. Vi ved, Vilum. Øj. Elias, kom længere nedad. Kom op. Elias er god. Ja, kom igen op, det er simpelthen godt arbejde. Time. Fremad, okay? Mohammed, den anden vej. Nedad. Og hjælp ham. Vi skal lige have nogle folk tættere på. Der er ikke, han kan ikke kaste nogen. Hjælp ham. Fremragende, Vilum. Godt, Olli. Sæt. Kom igen. Gå en spiller. Op du bagved dig. Se om vi lige kan få et par bolde heroppe af. Hey, Tegn. Sig nu stille, drenge. Ja, spiller, drenge. Gå nu, spiller. Så får du op på den, godt. Bare kald på den. Bare kald på bolden. Det er meget gerne. Godt, Kom! Yes! Ikke det der hop der. Kom nu. For helvede, Time. Det skulle være så åndssvigt, det der. Time, lad du være med det der. Kom, Tegn. Kom igen. Ramos, Tegn spiller. Godt. Ja, jamen der er. Hun har nok lagt lidt tid på grund af den der skade der, så. Kom så, Elias, den har du. Malte! Afsted nu. Sådan. Og kom. Ej. Nå, pas så vidt. Kom så, nu er vi oppe igen. Det er fint. Hurtigt. Ind på Kom, ind ja, nu. bare sæt den i gang. Okay.
Godt se. For helvede, mand!